vi lave i dag? Jamen, vi skal da snakke om din... jeg skal lige ind i billedet. Vi skal snakke om dig. Ja? Ja. Hvordan har du det i dag? Altså... angående mine hovedproblemer. Det er det, jeg sagde sidste dag. Jeg kan virkelig ikke se, hvad der er, der er galt med mig. Fordi... jeg har altid fået at vide min mor. Du er så lækker. Du er så lækker, Karsten. Jeg har aldrig set en lækker fyr end dig. Er din mor? Hvis jeg ikke var gift med din far, så ville jeg gifte mig med dig. Så... jeg er jo lækker. Så det var det der med hudproblemerne. Det er det, der er galt, og det er det, jeg har brug for at lave dem. Er du lækker? Altså, ja. Mit afskallede hår, som falder mere og mere af, og så mine fortænder. Og din mor synes godt om dig. Jeg har de fedeste fortænder i hele verden. Der var engang en person, der sagde til mig, at hvis jeg blev fuld, ikke gør det. Bror, det kunne jeg slet ikke, fordi jeg ville sidde fast i bordkanten med mine fortænder. Det var god. Det fik jeg ikke godt at vide. Så derfor er jeg meget ved at lade, at vi fortæller om Peter kan godt lide det. Ja, det kan vi da også. Så har jeg en hyrestjerne. Næh, er du syg? Jeg vil sige... Nej, jeg vandt den i Legoland. Nå. Har du været i Legoland? Hvordan var det? Nedtrykkende. Fordi folk, de klikker hele tiden! Ej, kom her! Du skal snakke om det, kære Karsten. Kom så, ud med det! Okay, vi siger tak for i dag.